Hvad så det allesammen? Det er Kupertis her, og jeg er tilbage med noget mere Roblox og Adopt Me. Og i dag skal vi simpelthen prøve noget lidt andet, end hvad vi er vant til her på kanalen. Fordi at vi har nemlig købt det her hus, hvor det er, vi så småt er begyndt at indrette det. Og jeg er egentlig blevet rigtig fint tilfreds med det, og I har også taget rigtig godt imod det. Men lige så snart jeg så det her hus, så tænkte jeg, at man kunne gøre noget mere ved det. Men jeg vil starte ud med at sige, at hvis der er ny på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber. Og hvis I kunne tænke jer så mere, så håber jeg selvfølgelig også, at I smider videoen et like. Men I kan måske se, at når man kommer herud, så er der kæmpe meget plads. Og jeg tænkte, at man måske kunne bygge et eller andet vildt herude. Min umiddelbare indskydelse er et slot af en art, så jeg tænker i hvert fald, at vi skal prøve kræfter med det. Så hvis det lyder spændende, så husk selvfølgelig at smide videoen et like. Og jeg tænker bare, at jeg går i gang med det her. Jeg kunne godt tænke mig at starte ud med at smide gulvtæpper på det hele. Fordi det der brune, der går igennem huset, det glitcher lidt. Og det er altså ikke særlig fedt for øjnene. Så jeg tænker lige at starte ud med at smide en masse af de her gulvtæpper på her. Sådan så det er, at vi... Ja, jeg kunne godt tænke mig, at det skulle ligne noget græs, ligesom vi også gjorde i det andet hus, hvis I kan huske det. Det, som vi har, eller jeg har boet i og lavet videoer fra i meget lang tid. Så spørgsmålet bare lige lidt, hvilken farve skal det her græs være? Jeg kunne godt tænke mig, at der ligesom var to forskellige nuancer, men spørgsmålet er lidt, om vi skal lave det i striber på den ene led, eller på den anden led, eller hvordan vi skal gøre. Så det skal jeg lige have taget stilling til. Og hvilken en af de her to grønne farver? Vi kan lige prøve alle de grønne farver, så kan vi lige vurdere, hvilken nogen vi synes, der er pænest. Så nu har vi i hvert fald. Er de alle sammen forskellige? Det ved jeg ikke engang, om de er. Men jeg kan rigtig godt lide den her grønne farve, tror jeg. Og den her er egentlig også fin nok. Den er egentlig også rigtig god. Så jeg tror måske, vi går med den her og denne her. Så de her to farver er dem, vi vælger at gå med. Så skal de her selvfølgelig lige laves om til noget andet. Men det er en helt anden. Okay, der er mange flere grønne farver, end jeg troede. Så har jeg altså fået lagt græsset på hele denne her øvre etage. I hvert fald her. Og herover der tænker jeg, at vi kommer til at lave en havelignende ting i begge sider. Og her havde jeg tænkt mig, at vi skulle lave sådan en vej med en rød løber i midten, sådan så det bliver sådan lidt højtidligt. Vi kommer nok ikke rigtig til at kunne gøre det helt store ved den her trappe, fordi ja, som I nok kan gætte jer til, så bliver det lidt svært at arbejde med de her trin, så dem kommer vi bare til at bevare, som de er. Men indtil videre, så synes jeg altså, at vi har fået et meget fint resultat. Man kunne måske bruge de her... Skulle man bruge dem? De er faktisk ikke helt dumme, men de er heller ikke... Jo, de er faktisk meget fine. De er rigtig gode. Dem tror jeg da helt sikkert, at vi skal bruge. Dem er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg lige fik øje på. Fordi så får vi altså lige den der gule detalje med. Det er bestemt ikke en dum ting at få med. De er selvfølgelig også lidt dyre, men jeg tror alligevel lige, vi har råd til det. Sådan der, så har vi i hvert fald det på plads. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi ligesom fik sat nogle af de der ræb rundt omkring, som man har. Er det under party måske? Så er der de her rope barrier, som vi kan placere her. Det tænker jeg i hvert fald kunne være lidt cool måske. Og så have dem hele vejen hen måske. Det kunne man måske godt gøre. Det tænker jeg i hvert fald kunne være en meget fin måde at gøre det på. Ellers så i hvert fald herover og så sådan her måske. Sådan så det er, man ved, man skal gå op i midten. Jeg ved det ikke helt. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skulle gøre det her. Men jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at få inkorporeret nogle af dem her. Fordi de giver i hvert fald sådan en lidt eksklusiv vibe på en eller anden måde. Sådan så det ligner, at det måske er lidt mere eksklusivt. Men jeg tænker måske, det også er en detalje, vi kan kigge på senere, og ikke har super høj prioritet at få styr på med det samme. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at få styr på den her have. Og den måde, jeg havde tænkt mig at gøre det på, det var at lave de her barriers. Okay, det er faktisk et lidt større rum, end jeg egentlig havde regnet med til at starte med. Men det er måske heller ikke helt skidt alligevel. Men spørgsmålet er lidt, om vi kan gøre det på den her måde, som jeg godt kunne tænke mig at få det gjort. Jeg har lige lidt problemer med den her have, men jeg tænkte i hvert fald, at man kunne lave sådan noget i denne her stil, hvor der var, vi ligesom gik op her, og så havde vi nogle planter og buske og lignende til at stå her. Men jeg har lidt svært ved at få det gjort herover også, altså op langs her. Så jeg tænkte, man måske kunne smide sådan nogle her ind, som så skulle ligne noget vand, der render imellem dem måske. Jeg ved ikke helt, hvor godt det vil lykkes, men vi kan da i hvert fald prøve at gøre os et forsøg. Okay, jeg har prøvet at lave noget her, som man måske kunne være tilfreds med. Og overordnet set er egentlig også meget fint tilfreds. Det eneste, jeg er lidt utilfreds med, det er, at de her, de selvfølgelig stikker lidt længere ned end de andre ting. Så det kunne godt være, at man måske kunne slippe afsted med at hæve det lidt. Jeg ved bare, det kunne man måske godt.
Kunne man det? Det ved jeg ikke. Så skal vi lige prøve at se, om vi kan få placeret en til her, som vil kunne lægges ned ovenpå her. Jeg ved ikke lige helt, om det vil lykkes. Eller så skal vi i hvert fald prøve noget hen og lade det her stille en plade her. Og så lægge en plade opad her. Jo, det kunne måske godt lykkes. Altså, så har vi i hvert fald det her. Det er sådan nogenlunde ordentligt. Så skulle man måske lige fylde nogle bricks ud her ind imellem. Det kunne man nok også godt gøre. Jo, det burde man vel kunne. Men kan jeg så ramme den rigtige brune farve? Det er så et rigtig godt spørgsmål. Og kan jeg ramme den her brick igen nogen? Nej. Det var ikke så godt. Kan jeg overhovedet ramme den rigtige brune farve? Og er den der overhovedet? For nu har jeg prøvet alle de brune farver, der var derinde. Og det ser altså ikke ud til, at jeg har ramt rigtigt endnu. Jeg kan simpelthen ikke finde den farve, som det skulle være. Skulle det være den her? Nej, det er det helt sikkert ikke. Kan jeg? Så begynder det at ligne sådan en eller anden mærkelig hamburger. Det går slet ikke jo. Altså, det kunne også være, at man måske i virkeligheden skulle farve det alt sammen den samme brune farve. Den her farve kunne i hvert fald godt gå an til noget jord. Så har vi i hvert fald det her på plads, så nu har vi en have, i hvert fald i den ene side. Men, som jeg måske også var inde på i starten, så er det jo selvfølgelig ikke det, vi skal have alt fokus på. Vi skal jo selvfølgelig have lavet os et slot. Og jeg synes altså, at starten på det her tegner meget godt. Det gør det altså, så vi skal have fået styr på nogle søjler. Og jeg tænker lidt, at man kan bruge nogle af de her simple shapes til ligesom at få lavet, ja, nogle søjler op her, som sådan skal være, ja, indgangspartiet til vores nye palads. Det bliver måske ikke det største, fordi der er ikke super meget plads heroppe at gøre med. Men hvis det var, man havde lyst, så kunne man selvfølgelig også have bygget det op på toppen af det her. Men jeg tænkte altså, at den her trappe var næsten for god til at give afkald på. Så den har jeg i hvert fald haft planer om, at vi ligesom skulle få inkorporeret i det her byggeprojekt. Men I er måske også opmærksom på, at jeg er ikke nødvendigvis den bedste til at bygge. Så hvis der I sidder derude og tænker, hold da op, der er nogle ting, I måske vil have gjort anderledes, så må I selvfølgelig hjertens gerne smide det som en kommentar på videoen. Og I må også meget gerne join min Discord og smide nogle billeder af noget, som I måske har bygget, så I kan vise mig, hvad I kan. Det må I selvfølgelig hjertens gerne gøre, det vil jeg da sætte stor pris på. Men lige nu er vi i gang med at lave de her søjler, og der kan jeg ligesom fornemme på det hele. Det er lidt svært at placere dem helt nøjagtigt, så det kommer nok ikke til at blive helt lige. Men det kommer da i hvert fald til at ligne et eller andet, tænker jeg. Er der flere størrelser end de her to? Nej, det er der ikke. Skal vi prøve at placere en stor en ovenpå? Kan vi det? Så har jeg fået styr på de her to søjler. Og jeg er lidt i tvivl omkring, hvilken farve vi skal lave det. Men det kunne godt være, at vi måske i virkeligheden skulle starte ud med at lave gulvet først. Og der er det faktisk så smart, at der er nogle forskellige plader her i forskellige tykkelser. Alt afhængig af, hvad man skal bruge. Det eneste er bare, at de er ret dyre. Men hvis de passer lige i højden, så kan det godt være, at vi bliver nødt til ligesom at gå med dem. Og de passer altså lige i højden til det her. Det burde heller ikke blive så dyrt igen, hvis det er, vi skal fylde det hele ud med dem her. Sådan der. Men jeg tror alligevel, vi bare får fyldt det her ud. Det kommer altså til at nok blive rigtig godt. Jeg ved ikke helt, hvilken farve gulv vi skal lave endnu, men jeg har en idé om, at vi måske kunne lave sådan noget skaktern eller et eller andet. Det kunne måske se meget godt ud. Jeg ved det ikke helt endnu, det finder vi nok ud af. Så kunne det være, at vi laver det her ude om til sådan en terrasse, hvor man kan gå ned, og så kan man gå ned her, og så er der et eller andet der. Fordi jeg har ikke lyst til at lave det for langt ud over kanten, det tror jeg ikke vil... Nej, det kan vi heller ikke rigtig på samme måde. Sådan her kunne man faktisk godt gøre det, hvis man havde lyst. Og det er selvfølgelig også en mulighed, så det tænker jeg egentlig bare, at vi gør på denne her måde. Det kommer dog til at blive lidt mange penge, men det er ikke det største problem. Vi har alligevel en hel del penge på kontoen og lege lidt med. Så det tænker jeg bare, vi får gjort. Så jeg får lige bygget det her gulv. Og jeg er ikke rigtig nogen sådan helt konkret idé om, hvordan det her det skal ende ud med at se. Men jeg havde sådan en idé om, at man kunne bygge et slot af en art. Og det tænker jeg i hvert fald, at vi prøver på. Så må vi så se, hvordan det bliver. Men den der idé, jeg havde med, at vi skulle lave skaktern, det kommer ikke til at gå, fordi det er ligesom ikke rigtig addet op i størrelsen. Så jeg tænker i stedet, at vi går med noget gråt. Jeg kunne godt tænke mig at ændre søjlerne til en anden farve end den her grå farve, de har nu. Men jeg ved ikke helt, hvilken farve. Men det finder vi nok ud af hen ad vejen. Jeg tænker i hvert fald, det kunne være lidt pænt med lidt mere farve i. Så er der i hvert fald det her på plads. Vi kan selvfølgelig også altid ændre de fleste af de her farver, hvis det er, vi beslutter os for, at det ikke er så kønt. Det er selvfølgelig det smukke ved det. Men jeg tænker, at vi måske placerer sådan nogle her træer ned langs her. Hele den her vej, for at det ligesom får sådan lidt mere et eksklusivt vibe, kunne man vel godt kalde det, måske.
Så spørgsmålet lidt, hvor meget afstand der skal være, og hvor mange, og sådan lidt forskelligt. Og om det eventuelt også skal være andre typer træer. Men indtil videre, så synes jeg i hvert fald, at de her, de ser meget pæne ud. Og afstanden stemmer vel meget godt overens. Så noget i den her stil måske, jeg ved ikke helt, om afstanden er ens, men det går jo nok. Den skal i hvert fald lige lidt tættere på. Sådan der måske. Men så synes jeg i hvert fald også, at det begynder at ligne lidt. Vi skal måske også have lavet en eller anden form for indhegning, sådan så der man ikke kommer til at hoppe ud over. Det vil ikke være så fedt, hvis der man er på besøg, og man så lige pludselig kommer til at hoppe ned eller et eller andet. Det plejer sjældent at være en god cocktail, det der med at hoppe ned over kanten og så lande et eller andet dumt sted. Så det skal vi måske også lige tage højde for. Ellers så skal vi bare regne med, at folk, der kommer på besøg, ikke kan finde på at hoppe ned, måske. Det kunne også være. Så er der i hvert fald træer for den helt store 25'er. Der kunne det være, at man måske kunne putte de der reb imellem. Det kunne være. Lad os lige prøve at se på det en gang. Det fungerer egentlig meget godt, det her, tror jeg. Hvis afstanden altså er ens imellem, så vil det i hvert fald fungere, tænker jeg. Så lad os lige prøve det en gang. Så rykker vi nok også lige den her og smider ind her. Sådan der. Så burde den være der, i hvert fald på den her side. Så lad os lige prøve at se, om det fungerer på den anden side her. Det her synes jeg faktisk spiller meget godt. Så skal vi måske lige have fyldt lidt planter ind herover. Og der er spørgsmålet sådan lidt, hvad vi skal putte. Men lad os prøve at kigge på det, om der eventuelt skulle være. Er der ikke sådan en sektion, der hedder planter? Det er ikke under tropical i hvert fald. Hvor må det er hen? Der er i hvert fald også nogle palmetræer, men jeg tror ikke, palmetræer vil gå så godt til det her byggeri. Måske under tropical. Nej, det var der, vi lige vidderligt lige kiggede. Forest. Det plejer at være et godt bud. Det er heller ikke der er træer. Det må være under dekoration så. Altså, selvom jeg har spillet det her spil en hel del, så aner jeg stadig ikke, hvor største delen af de her ting er. Har ingen idé overhovedet. Okay, det er lige gået op for mig, der faktisk er en hel sektion, der hedder castle. Så man kunne måske godt placere sådan en her stol i midten hernede bagerst i huset. Sådan så når det er, man kommer ind, så er der sådan en trone. Det kunne i hvert fald godt gå an, tænker jeg. Jeg tænker også, at vi skal have smækket nogle vægge op, sådan så det er, at det ligesom er lukket inde. Men jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre det endnu. Men jeg tænker i hvert fald, at den her trone der, den er ikke helt dum. Okay, det er kun babyer, der kan bruge den? Okay, fedt. Okay, man kan så også få en voksen trone, så det kunne godt være, at vi måske skulle have den. Okay, den er meget sejere. Meget sejere. Den skal vi helt sikkert have. Og lad os sætte os. Prøv lige at se det her. Det kommer til at blive rigtig godt, tænker jeg. Hold da helt op. Godt være, man måske skulle have nogle søjler herover i siden også. Så lad os lige få lavet dem. Så har vi i hvert fald fået en til på plads. Men fordi vi har placeret det her gulv, så er den i stedet blevet placeret ovenpå. Så de har ikke samme højde. I hvert fald ikke den nederste der. Hvilket jeg egentlig ikke synes er et problem. Det skal jeg selvfølgelig også sige nu, hvor det er, at det sådan, det bliver. Men jeg tror faktisk, at jeg godt kan lide, at der ligesom er lidt variation i de her stolper, så de ikke bliver identiske. Men jeg har stadig ikke helt besluttet mig for, hvilken farve de skal have. Men det må vi jo så tage stilling til på et eller andet tidspunkt, inden vi bliver færdige, tænker jeg. Sådan der. Det lignede meget fint op. Så har vi de her fire stolper på plads. Og jeg ved ikke helt, hvordan vi skal lave de her mure. Måske man kunne placere... Måske en lidt mindre blok, end denne her kunne være en god idé til ligesom at lave en mur af en art. Det her kunne i hvert fald godt gå an, tænker jeg. Det er i hvert fald ikke helt dumt. Så skal vi selvfølgelig bare lige have lavet noget tilsvarende herover. Og jeg skal stadig have fyldt nogle planter ned i den her. Men jeg har stadig ikke helt fundet ud af, hvor planter er. Så det skal vi selvfølgelig have fundet ud af, inden vi bliver færdige. Der er en masse ting, vi skal finde ud af, inden vi bliver færdige, men altså, ja, det skal nok gå. Så har vi i hvert fald de her to fronter på plads. Man kunne måske også sætte en glasbarriere ind, men jeg tror måske, det vil gå hen og blive sådan lidt underligt at placere den her. Ja, det fungerer ikke så godt. Det gør det ikke. Man kunne måske gøre det på den her måde. Her kunne man egentlig godt, så er der i hvert fald lidt glasfacade. Det er måske ikke helt dumt. Så nu er der også kommet glas i herover, og alting er en lille smule gråt lige nu. Så det kan godt være, at vi måske lige skal spice det op med lidt farver. Hvad kunne være en god farve til sådan en her pæl? Det er et rigtig godt spørgsmål. Måske noget lyseblåt? Men det bliver måske også sådan lige lidt meget. Sandfarveagtig gul, det ved jeg heller ikke helt om er vejen frem. Ej, pink, det er måske sådan lige lidt for...
for fimset. Ja, det der bliver for mørkt. Hvilken farve skal vi gå med? Jeg har så fundet ud af, hvor alle de her træer er. Det er så under bedroom og træer. Det giver jo rigtig god mening eller noget. Altså, det her kunne man jo godt gøre, men jeg synes ikke rigtigt, det er super pænt. Der mangler måske et eller andet. I må meget gerne skrive, hvis der I har en idé til, hvad vi kan prøve vores have med. Fordi det er lidt mangelfuldt lige i øjeblikket, synes jeg. Altså det her, det kunne godt gå an. Men jeg vil nok ikke begynde at placere flere træer herover, hvis der I har en bedre idé i hvert fald. Men herover der tænkte jeg i hvert fald, at man godt kunne lave sådan en lille have måske. Som gik ned på en eller anden måde, og så kunne man sidde der og have et bål eller et eller andet. Så nu har vi i hvert fald fået lavet den her platform herover, så vi kan i hvert fald... Ja, putte nogle stole eller et eller andet, hvis vi skulle have lyst til det. Men jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at have sådan en fire pit, eller hvad de hedder. Jo, det hedder en fire pit. Så jeg har fået lavet sådan et lidt hyggeområde herhen. Vi skal lige have forlænget det her gulvtæppe en lille smule, sådan så det går helt op til kanten. Kunne det her ikke være en god farve? Det synes jeg faktisk. Den tror jeg, vi går med. Det kan godt være, det måske går hen og bliver lidt meget, men nu må vi lige prøve at se. Vi kan også altid, hvis det er, ændre nogle enkelte af elementerne til nogle andre farver, hvis det er, vi gerne vil have det. Det er jo det smukke, at vi kan mere eller mindre selv bestemme, hvilke dele vi vil have, hvilke farver. Så ser det i hvert fald sådan her ud, i forhold til det andet, som ser sådan her ud. Og det tror jeg faktisk et eller andet sted, jeg er meget fint tilfreds med. Lad os lige prøve at gå ned i haven en gang, og så se, hvordan det ser ud herfra. Der synes jeg faktisk, det ser udmærket. Det andet går sådan lidt for meget i et, og det her, det skiller sig lidt mere ud, det kan jeg godt lide. Der kan jeg så se, at glasset her, det er placeret lidt forkert. Men udover det, så er det jo meget fint. Nogle gange, når jeg klikker for at købe ting, prøv at se nu. Okay, det virkede så ikke. Men nogle gange, når jeg klikker for at købe ting, så får jeg ikke ting, men jeg mister pengene. Så på et eller andet tidspunkt, når jeg går ind i huset for eksempel, så er jeg temmelig overbevist om, at jeg støder på rigtig mange af sådan nogle her, som jeg har købt. Men som jeg ikke har fået præcis. Nu klikkede jeg igen, og nu ved jeg ikke, hvor den er henne. Jeg kan heller ikke rigtig se den. Så det er sådan lidt spændende nogle gange. Så jeg bruger måske en del flere penge, end der er nødvendigt, fordi ja, mine ting forsvinder på en eller anden mærkelig måde ind i huset eller sådan noget. Men jeg har fået placeret de her stolper, og jeg valgte egentlig at lave dem lige, i stedet for det her med den her indsunkne... jeg ved ikke engang, hvad man skal kalde det. Fordi det var lidt nemmere på den måde, og så også fordi, at jeg tænker udad til, at det måske bedre, der er en masse detaljer, men indvendigt, så måske ikke så vigtigt, er min tanke. Jeg tænker noget i den her stil. Jeg er lidt i tvivl, om vi skal lave solide vægge, men hvis vi skulle det, så ville det måske kræve en hel del mere, medmindre man kan placere barriers oven på det her. Det kan man måske godt, egentlig. Så kan det da godt være, at vi skulle lave sådan en solid væg her. Det ville måske ikke være helt tosset. Så kunne vi i hvert fald gøre sådan noget i den her stil. Det kunne måske faktisk gå hen og blive rigtig fint. Så kunne vi lave det her en anden farve. Altså nu er det her jo den her farve, vi laver de andre ting i. Så kunne man måske finde en anden farve, der ville være pæn til det. Ja, det ved jeg ikke. Det kan vi lige finde ud af. Men så deroppe, så skal der måske være nogle større kasser. Jeg ved det ikke helt nu. Vi finder nok ud af det hen ad vejen. Men jeg vil i hvert fald lige fortsætte lidt mere på det her, så vi kan få et bedre resultat. Så nu har vi placeret alle de her brikker i bunden. Og jeg skal til at placere de her væg. Vi skal selvfølgelig også have ændret alle farverne. Men det kommer vi nok til at gøre på et lidt andet tidspunkt. Hvad hvis vi nu placerer dem heroppe? Så bliver det ikke særlig pænt. Altså det bliver... fint nok indenfra, men udefra kommer det nok til at se sådan lidt underligt ud. Men det kunne måske godt gå an alligevel. Det vil i hvert fald gøre arbejdet en lille smule nemmere, eller faktisk en kæmpe smule nemmere. Så det kan godt være, at vi vælger at gå med dem alligevel heroppe i toppen. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre bag ved den her trone. Den skal i hvert fald centreres lidt. Men jeg kunne godt tænke mig, at der ligesom var åbent måske. Men jeg ved heller ikke rigtigt, hvordan vi skal gøre det. Så skulle det være, hvis vi putter sådan nogle glasbarriere ind eller et eller andet. Måske. Det kunne man selvfølgelig godt gøre. Vi er altså næsten færdige med at farve alle de her brikker. Denne her lidt blågrå farve. Og jeg synes altså, det begynder at se meget godt ud, hvis jeg selv skulle sige det. Det tog mig en hel nat. Men vi mangler selvfølgelig også stadig bagefter at få fyldt væg ind, og de her væg, jeg er ikke helt sikker på, hvilken farve, men de skal helt afgjort have en anden farve end det resterende her. Altså det her, det kunne godt gå an, men det kunne måske godt være, at man skulle vælge sådan en rød anart.
Ej, det passer heller ikke ind. Jeg ved ikke helt, hvilken farve vi skal vælge. Det her, det kunne også godt gå an, men det kommer til at blive sådan lidt mørkt måske. Så hvis der I har et forslag, så må I meget gerne smide det som en kommentar på videoen. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så kan vi arbejde lidt på at prøve at finde ud af, hvordan vi kan få nogle vinduer inkorporeret i det her build på en eller anden måde. Altså, jeg tænkte, man måske kunne gøre noget i den her stil. Så hvis vi nu lavede den her, så skal de måske næsten næsten være sådan samme. Okay, hvid kunne faktisk altså også se rigtig godt ud med det her. Det tror jeg faktisk ikke ville være en dum farve at vælge. Fordi så passer det også med vinduerne, så kan vi rent faktisk bruge vinduerne. Det kunne være en fin løsning, tænker jeg. Men det her, det er måske et lidt smallere åbning end den anden herover. Det kan godt ske. Det er ikke helt symmetrisk, fordi det var lidt umuligt at gøre alting i samme størrelse. Fordi ja, jeg er i hvert fald umiddelbart rigtig fint tilfreds. Og man kan ikke rigtig se de der barriere, der stikker ud gennem her, fordi ja, de er inde i den der blok. Så det er ikke helt tosset det her, hvis jeg selv skulle sige det. Så nu har vi de her vinduer på plads, og jeg er egentlig meget fint tilfreds. Jeg kan godt lide det der med, at det er nogle høje vinduer, altså de er sådan smalle og høje. Fordi ja, det synes jeg egentlig ser meget godt ud. Så ved jeg ikke helt, hvordan vi skal gøre det her, om vi bare skal putte glasbarriere ind fra gulv til loft. Men hvis der man smider dem ind på den her måde, så er der lige præcis et lille mellemrum her, hvilket jeg ikke er så super kæmpe fan af. Så hvis man måske smider noget gulvtæppe på her. Sådan der. Så har vi altså fået denne her del på plads. Vi har fået et kæmpe fint vindue her. Jeg fik sat sådan en der pæl ind i midten her, sådan så det var, at ja, det var muligt. Fordi ellers så, ja, så skulle vi have lavet et smallere vindue, og så skulle der alligevel have været for meget plads i siderne. Overordnet set er jeg egentlig meget fint tilfreds. Jeg tror måske godt, jeg kunne tænke mig at ændre gulvet lidt. Men jeg tror måske også, at jeg vil stoppe for i dag, så hvis der I har nogle ting, I tænker, der mangler, som I eventuelt skal bygge i en kommende video, eller måske på en livestream eller et eller andet, så må I hjertens gerne smide det som en kommentar på videoen. Jeg håber i hvert fald, I har nyt at se med på den her video, og jeg håber selvfølgelig, at I kunne tænke jer at se med en anden gang. Og hvis I er nye på kanalen, og ikke er subscribet og har set hele vejen gennem videoen, så tænker jeg da selvfølgelig, at det vil være en oplagt mulighed for jer at gøre det. Og drenge og piger, jeg håber selvfølgelig også, at I smider videoen et like. Og så ses vi snart igen til en ny video. Hej hej.